Jeg har valgt et tema ud fra, at arkitekturen lå på en bestemt måde. Det er altså en meget modig arkitektur, og det er en arkitektur, hvor man kan sige, at der er en del natur i den. Altså det minder lidt om isbjerge, også indendørs. Og derfor er jeg gået i gang med at tænke over, hvad kunne man gøre ved det? Altså for at måske holde det der poetiske stof kørende. Jeg har navngivet det efter vintereventyr, altså Karen Blixens vintereventyr, og så har jeg forsøgt at trække noget af den natur ind, der findes i forvejen, både i kunsten og i den virkelige natur, ind til de her isbjerge, som arkitekterne har lavet. Og med vintereventyr, der mener jeg jo sådan et sted mellem det abstrakte og alligevel det figurative, sådan så man er godt klar over, at man er et eller andet sted i en skov, en vinterskov, men man er også lidt i tvivl om man egentlig er det. Og det kan man gøre på mange måder i fotografiet ved måske at udnytte nogle af de tekniske aspekter, altså positiv, negativ. Samtidig opfatter man ikke engang, at det er vinter, men netop bare en skov. Samtidig opfatter man det meget som noget cool, at det er vinter. Men det kan også være på grund af farverne, for eksempel. Og så er jeg så givet de fem forskellige store vægge, jeg har lavet, som er cirka 17-25 meter. Dem har jeg så givet et stort udtryk. Og så har jeg lavet et lille fragment, som er et billede, som så kan genfindes i den store natur, hvis man kan sige det sådan. Så det er ligesom en tredelt ting. Der er dels arkitekturens sprog, som er en stor konstrueret natur, og så er der mit bagtæppe, ligesom når man er i teatret, og så er der nogle hovedrolleindehavere. Og de hovedrolleindehavere, jeg så har valgt for de fem vægge, det er ligesom sådan nogle små noveller inde i historien. Og vintereventyr for mig, da de fem skovpartier, jeg så har valgt, og de fem værker, jeg har sat ind i den her sammenhæng, det er navngivet efter kunstnere, som har betydet noget dels for mig, men også sådan generelt for opfattelsen af kultur. Og der har jeg valgt Karen Blixen som den ene. Hun var jo en meget, meget dygtig maler. Og der er bare ikke så mange, der kender hendes malerier, men hun malede jo anderledes ting, og hele den der måde for måden, man ligesom kan være fantasifuld med det, man laver, den har jeg ligesom rykket ind og givet hende en væg. Så er der en kunstner, der hedder Caspar David Friedrich, og det er romantikkens far, altså igen en figur, der har malet nogle vinterskove og landskaber, der sådan set tilsvarer meget den skov, jeg viser. Så er der en kunstner, der hedder Hilma af Klint, som er en svensk kunstner, og det er nok Skandinaviens mest oversete maler. Altså alle dem, jeg har valgt, de er ligesom døde. Men hendes værk har været meget underskattet og kører navnlig med farve og en fantastisk fornemmelse for, man kan næsten sige, det ydre rum, som viser sig at være inde i mennesket. Og hele den form for ydre indre natur, det har jeg også givet hende en væg. Og så har jeg lavet en væg til Edvard Munch, som er den kunstner, som de fleste i Norden nok kender, hvor han har en aulaudsmykning i Oslo, hvor man ligesom mærker, at solen er det livgivende centrum for alting. Så der har jeg prøvet ligesom at kontrastere solen, lyset og mørket, og så ligesom vores færden igennem den der natur. Og så er det jo spørgsmålet, hvad den sidste kunstner er. Og der skal jeg lige tænke, og der bliver jeg jo nødt til at tænke på farverne et eller andet sted, fordi det er et rødt rum, og det er så min favoritkunstner, og det har det været i 20-30 år. Og han er heller ikke kendt for sit maleri, men det er August Strindberg, som jeg meget ofte har lavet arbejder omkring, fordi han netop rummer både det litterære niveau, det maleriske niveau, han er en meget stor maler faktisk, altså han er dramatisk samtidig med, at han er fanden i voldsk, og samtidig med, at han er helt rolig og holder sig til mediet. Og så er han en meget stor dramatiker og poet også som forfatter. Så hele den der sammensurium af følelser, der har jeg også valgt at give ham en væg, der så absolut er den stærkeste og måske mest vanvittige. Men den ligger så også op af et trappeniveau,
sådan så alle mine fem udsmykninger, de er et forløb, der dannes af gangarealer, hvor man ligesom bevæger sig gennem rum. Og man kan sige, den voldsomste ting, det er, hvor August Strindberg er placeret, og de mildeste ting, det er der, hvor sneen bare falder tyst og stille i for eksempel Karen Blixens univers.